Nu er startsignal til Charlotte Schreiber på Østergårdens kassen. Hesten efter Hjertevands Collier med It's the Business som morfar. Nummer 32, Pauline Hilde Jakoba Ingeberg, holder sig klar. Og derefter er det Susanne Vestergren Koch Nielsen. Foregående rytter havde 14 fejl. Her er 6 fejl på tiden. Tiden var 96,85. Insemineret vi havde 2 fordi at den ikke kunne som ved 3 gange, og så fik den der. Camilla snakker om det. Jo, jeg er ikke overvejet. Jeg er ikke utilfreds med resultatet. Okay. Synes den er vaks. Den fik du puttet godt ind. Ja, det gjorde jeg da. Helt sikkert. Vi fik lagt lige der, hvor den skulle. Ja, men måske ikke helt højt. Nej, der manglede lidt på. Der skal også være nogle juniorheste. Ja, de er jo det. Det er tjekkisk sprøjtehund og brush. Nej, og dansk transport. Ja, for den er i hvert fald ikke sådan helt almindelig. Ja, hun siger, at han lever på en sten. Ja, det gør han. får sådan her. Og så ryg. Se. Den gider ikke. Har du lige den her på vej, jeg skulle? Ja, men han kan godt lide at blive pillet. Altså, han vil helst selv have lov til at... Og hvis du lægger mærke til det, så passer det faktisk ikke ret godt sådan til Charlottes udstil, uden at sige noget ondt, men den vil rigtig gerne gå her. Ja, jeg kan godt gerne have dem sådan. Ja, og hun vil gerne have dem derind. Ja, han tror også sådan at blive pillet. Og der er jo nogen, altså det var ligesom med Hazel, da den Anders, der sagde hun også, jeg passer bare ikke til den her hest. Og det er jo fint nok at kende det. Det var da en du skulle have noget. Molly, har du styr på, hvad det er for noget pas, når vi skal... Det går altid stærkt for det her. For at springe på sukker. Ja, det har jeg. Det har pasta. Så skal vi bare have en masse åbent. Ja, men jeg har noget gammelt. Det får den sgu da bruge. Rolig. Ja, nu. Har du også den her? Se, det passer. Jeg tror, at det er Nej, det var da lige så vi kan se den her. Ej, hun er ikke hurtigere end mig.